God eftermiddag alle sammen. Lad os starte med det, vi er gode til. Skål! Skål! Og var det på trods af regn og storm og alt muligt mærkeligt? Jeg skal lige drikke. Mm. Så er det jo dejligt at se, at vi her på første dagen kan mønstre et bænkesat publikum, en masse af mennesker, som tænker, den blå time, det bliver sikkert hyggeligt. Og det kan jeg love jer for, at det gør, mine damer og herrer. Det bliver i sandhed en festdag på den her åbning af Smukfest. Og den her blå time, den er jo sådan lidt omringet af det, der hedder blues. Og så er det oversat til blå. Det er jo meget fair. Og heldigvis så er det jo sådan, at fordi ingen af jer har jo hokus pokus, har jo ikke set lydprøven eller hørt noget. Så ingen ved, hvad der kommer til at ske. Og det er i sig selv jo forholdsvis magisk foretagende. Men jeg skal starte med at introducere her på hele på festivalen. Så kommer der til at her i min blå time være gæster, som enten spiller selv, eller som jeg deltager lidt med i, på sådan en lidt jamagtig måde. Og det kommer til at, i sandhed i dag at dreje sig om bluesen, den ægte blues. Er der nogen fra deltaget? Ja, for satan, det er godt. Det kan jeg nemlig godt lide. Du er taget med net ude bag New Orleans. Sådan. Bragt herop til skoven. Og det er det, vi skal arbejde med i dag, mine damer og herrer. Og en af de mennesker, som kommer til at flankere mig hele den her smukfest, det er et menneske, som jo altså er med på alle mulige mærkelige ting, men ikke mindst på sit eget. Jeg vil gerne have lov til at introducere vores kapelmester. Ingen ringer end Kalle Mathisen! Jamen, du er blevet kapelmester nu. Det tegner ikke godt. Jo, det bliver nemlig skide godt. Og Kalle, Kalle kan alt med tromsæt. Hvis der er nogen, der mangler noget til et arrangement, som for eksempel en 100-års konfirmationsbegravelse, så vil Kalle Mathisens verdensorkester uden tvivl være noget af det stærkeste, man kan mønstre. Det er et stærkt kort at spille. Ja, og så måske på en onsdag, men nej, jeg synes, det skal være rigtigt. Og derudover, så kommer der en anden lidt senere, som skal flankere mig, som er den mest fantastiske DJ. DJ, er du dum eller hvad? Han kommer til at kæle for jer. Ja, ja, ja. Sådan så lige op til nyhederne, så får lidt. Men i dag, til at starte den blå time, der har vi en revanche. Fordi sidst, at vores deltager i aften var her, der var der håndbold. Og hvis der er én ting, man ikke skal fuck med, så er det folk til festival i Jylland og håndbold. Vi blev buet af scenen, fordi folk heller ville se et par flademageste kællinger hive hinanden i vaflerne og kaste med en harpiks med klædt bold. Det er ikke fordi, jeg ikke selv kan lide det. Tro mig, jeg er stærkt overbevist om, at håndbold er en meget mere nossefuld sport end fodbold for mænd. Nej, de tager ved hinanden. Og det kan blive også lidt smøgerotisk på et tidspunkt. Men der var vi meget enige om, at det var en god gammeldags ommer. Fordi at gæsten i aften, det er, og ikke mindst siden han var sidst, blevet en af Skandinaviens, Nordeuropas allermest fætterede bluesmusikere og sanger. Og det har han gjort med sin første plade, og må ikke også, vi kommer til at snakke lidt om en ny gave, der kommer til jer blueselskere her i løbet af efteråret. Men mine damer og herrer, er I ikke søde at give en kæmpe stor hånd til Mike Andersen, mine damer og herrer? Og her er han simpelthen. Mike, jeg skal starte med at byde dig velkommen. Tak. Og jeg skal byde dig velkommen, fordi at vi skal have den her revanche. Jeg vidste ikke, om jeg turde at komme. Nej, men det ved jeg godt, men jeg ved også godt, hvor meget... hvor voldsomt det er for dig at stå her igen. Men skal vi ikke publikum love, Mike, at i dag, der giver vi en fuck for håndbold? Er det ikke okay? Er der noget håndbold i dag? Er der nogen, der sidder med deres smartphones og dyrker lidt harpiksbeklædt læderblæger? Ah. Hvad nu, onkel Bob? Hvad siger du? Med håndbold? Så siden du kom hjem fra New Orleans, ridende på en alligator i bluesens sumpland, så er du blevet tosset med håndbold? Det går tilbage for dig, makker. Det går tilbage for dig. Det rammer dig røven på et tidspunkt. Men fred skal du have. Det er i orden. Men i hvert fald, Mike, så er jeg da så uendelig glad for, at du gad at tage den blå time med dig en gang til. Så
Er I klar til noget bluesmusik, mine damer og herrer? Uff. Og det er kun hans guitarlyd. Jeg vil sige, hvis I er med jeres kære her i dag, er modsat køn af mig, for eksempel. Ja, det kunne også være hvad som helst. Jeg vil bare sige, det går til mig over ben, når han først begynder at synge. Hvad jeg formumlede af mig, det må I bære over med. Men ved siden af mig, til venstre for jer, til højre for mig, der skal der nok blive fest og ballader. Herovre, det bliver bare en mærkelig collage. Lad os sige det på den måde. En collage. Så kommer den, og det er jo sådan, at Kalle Mathisen, han har hele resten af ensemblet. Det her, det er ikke backtrack. Det er, mine damer og herrer, live på box. Og som et stort idol engang sagde, at ved at trykke på den knap, så sparer vi 3500 kroner til bassisten. Det kan vi bruge på bajer. Baby,
thrill's gone away. The thrill is gone, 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 baby. The thrill is gone away for good. And all I won't do is wish you well. I'm free now, baby. I'm free from your spell. Now, baby, I'm free from your spell. And all that I can do is wish you well, Mike. Who's been talking? Who's been talking? About everything I do. What they know, what they know. I wonder who's been talking. Let him do it, brother. About everything I do. What do they know? What do they know? You know you're my baby. Then I hate to lose. Come on, Mike. Men lad os ikke glemme manden med de store, store, kæmpe store øjne, mine damer og herrer. Kalle Mathisen, en bruder i cola-patter. Smoke fest.
Var det dejligt, var det smukt, og var det hyggeligt, at vi kan starte det her stille og roligt sådan her. Skål! Nu skal vi snakke om det der med at rocke ens baby. Det kan betyde mange ting. Man skal ikke spørge en stor, mørk mand i en baggyde i Chicago, om man skal rocke hans baby. Det kan jeg ellers godt sige. Fordi så kan en tyk koreaner løbe 200 meter utrolig hurtigt. Og samtidig prøve at slå en mand med en læderjakke. Det er grimt og grimt og grimt og grimt. Men det er også på sin egen helt fine måde noget, der passer til smuk fest på en stille og rolig onsdag eftermiddag. Inden vi skal ned og høre Christoffer! Det kan jeg godt sige. Det skal jeg. Det er meget, meget, meget simpelt. Det står helt øverst på listen. Kæft, han er pæn. Christoffer? Ja, det er, han er dejlig. Også en funky fyr. Nej, men han ser godt ud. Hvid mands funk. Det er det i hvert fald. Men det her nummer, det hedder i hvert fald Rocker Me Baby. Og hvis man føler for det, så kan man vippe med foden, medmindre man har crocs på, fordi så dør man nemlig af pest på et tidspunkt i sit liv. Ja, det er det. We'll be right back.
baby. Rock me all night long. Woo! Won't you rock me, baby? Rock me all night long. Won't you rock me, baby? I'll tell my back ain't got no bone. You need to roll. You need to roll me, baby, until I can't feel no stemmerne op til i aften. Det her, det er jo sådan en form for warm-up. Forestil jer, det er teenageværelset hos jeres bedste ven hjemme hos forældre, hvor man godt måtte ryge smøger på værelset og drikke bajer eller Mikado. Jeg kan se, der bliver der kaster lidt op i munden ved tanken om sådan en halvlukken Mikado i en glas, der har været brugt til kernemælk. Men tro mig, vi har alle sammen været der. Ikke alene. Så når jeg siger roll, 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 så siger I roll, roll, roll. Er I klar, smuk fest? Jeg siger roll, roll, roll. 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 See ya. Roll, roll, roll. Det lyder fandme sådan. Det er ikke set nok endnu, Mike. Det er ikke set nok endnu. Men hold kæft, for lyder I godt, mine damer og herrer. Det er en fornøjelse. Tusind tak skal I have. Det er magisk.
Calle Mathisens World Tour Limited. Simon Ju. Mike Andersen, min damer og herrer. Hvor det dufter. Mike. Der dufter en mand på scenen nu. Hvor blev Mississippi her? Der var ikke flere mønter i alligatoren. Til gengæld har vi fået tre i Waders dernede med hat. Ja. Waders og Justin Timberlake hat, det er sådan en fed kombi, altså. Er det Waders? Er det ikke bare et par overalls? Nej, overalls og Justin Timberlake er stadig også. Det der, det er 10 gange bedre end Justin Timberlake. Det er 1, 2, 3 gange bedre end Justin Timberlake, det der. Don't be too quick to walk away. I wanna rock your body till the end. Kan I godt høre Justin i sådan en god polka der? Don't be too quick to walk away. I wanna rock your cola paddle. I wanna rock your body. Og pipe. Det er fandme stor stil. Senere på Instagram. 3 gange Justin Timberlake set på Smukfest Thomas Treve. Han var der ikke, men anmeldt alligevel. Det er åbent. Vi skal videre i programmet, damer og herrer. Vi har et par numre til jer igen her på den her rigtig, rigtig smukke, smukke onsdag, hvor vejret selvfølgelig har holdt. Det er rigtig dejligt. Kalle, står du og roder med geviret? Simon, vi var jo over Mike. Vi var lige ude i skoven, og så var vi oppe og slås med en dolly. Bambis far! Krabte mig lige for at komme i den rigtige stemning, så er det altid godt lige at slås med nogle dyr, inden man går på scenen. Og så fandt vi den her. Prøv at høre, den stemmer næsten. Jeg ved ikke, om det passer i den tonart, vi spiller i, men det kan godt være, der kommer et dårdyr solo lidt senere. Alt er jo ligegyldigt, fordi vi står bare og spiller playback. Vi står og mimer til en CD, vi lavede i går aftes. Det, jeg siger lige nu, det er også playback, så alt er totalt ligegyldigt. Så der kommer helt klart en dårdyr solo, for det er jo på CD'en. Som sagt, playback. Jysk standarddans, ikke? Er der nogen fra danseskolerne? There's been some lonely, lonely nights. Baby, here since you've been gone. I lay my head on my pillow. How I cried all night long. The things you used to say to me, I thought that we would never part. Yes, you know I love you, babe. How could you break my heart? Simon!
Come back home, girl, break, and free me from this lonely night. Mike Andersen, mine damer og herrer. Ja, det er fandme det ordentligt. Helt ærligt, seriøst, Mike. Jesus Christ. Lige inden vi skal til at smide det sidste stykke musik her, så vil jeg bare lige spørge, du kan lige tage mikrofonen med. Nu har vi jo altså hørt din dejlige, dejlige stemme, og der jo findes jo et Mike A-album. Der findes fire. Ja, der findes fire, han har sagt. Undskyld. Men skal vi vente længe på noget nyt? En måned. En måned? En måned, så er der en spritny plade ude. Og jeg kan... Og den hedder... Den hedder Home. Den er lavet i min lille kælder. I mit eget lille hus. Så den skulle have titlen Home. Det er fantastisk. Det vil vi glæde os rigtig meget til. Mine damer og herrer, Mike Andersen! Og må jeg ikke have lov at sige tak for, at to års psykisk helvede, efter jeg var her sidst, er nu her med... Jamen, jeg har også fornemmet, hvis man kan fornemme... Fred. Altså, der er noget helt fantastisk forløsende lige præcis ved at spille det her. Vi har et kort lille nummer, inden vi slutter. Ja. Og Kalle, det skal du starte. Til gengæld så starter du nu to års psykisk helvede for mig, efter jeg set de der tre Justin Timberlake-fyrene. Dem er jeg glad for, at vi har set. You talk too much. Oh, honey, hush. I believe you talk too much. Just listen to our conversation, just about to separate us. I can't eat, I can't sleep, I can't rest in peace. Beeping all up, walking the streets, 'cause you talk too much. Talk too much. Just listen to a conversation, just about to separate us. Thank you.
Mine damer og herrer, det har været en fornøjelse. Hver dag, så har vi en lille blå, lille blå time, tre kvarter her. Og fordi at hele programmet i dag, undskyld mig, rent tidsmæssigt, ikke kvalitets- og kunstnermæssigt, har været helt fucked up, så står DJ, er du dum, eller hvad, DJ Pult der til i morgen. Vi er desværre nødt til at rykke på grund af nyhederne. Ja. Så det er... Det er ikke mindst meget, meget, meget beklageligt. Men I skal i hvert fald have tusind, tusind tak, fordi I kom. Og i morgen, der er der masser af DJ'er, der dummer eller hvad. Det kan jeg love jer herfra. Det er et løfte helt indenfra et knust teenagehjerte, druknet i pepino, mine damer og herrer. Så tusind, tusind tak for i dag. Mike Andersen, mine damer og herrer, giver mig kæmpe stor hånd. Tak skal I have. Kalle Mathisen, mine damer og herrer. Sissi Simon Juhl! Det behøver ikke. Det er for meget, Kalle. Det gør vi, når vi kommer ned bagefter. Så gør jeg det selv. Men tusind tak for i dag, mine damer og herrer. Det har været en udsigt fornøjelse at starte Smukfest sammen med jer sådan her. Og i morgen, der er vi sikkert flere.